i dag så skal vi lave en crossbar challenge. Ja, skal vi, jeg vinder. Ja. Smæld! Ja. Okay, skal jeg skyde? Ja, nu skal vi se. The Pussy Destroyer. Fail! På en gang. Oh my god. Vi får 3 skud hver, og det her er Elias. Hvad nummer er det? 2. Nummer 2 skud. Og jeg har også skudt 2. Vil jeg tro. 8 rimede. Fail. Og nu er det Victors højskud. Og I får lige der stilling står om det. Skud. Kan han ramme, eller kan han tabe? Det var desværre en stolpe. Der har vi taberen. Er du okay? Are you mad? Yes.